alle sammen, og velkommen til den her video. Det er min lillebror med. Jeg hedder Søren. Vi vil lave sådan en mad-tv, som jeg vil begynde på. Altså, det er sådan, der er de her tin, 5 tin, vi har her. Så er der en af tindene, vi ikke har smagt. Men ellers er det sådan noget bare lidt sjovt til, jeg synes. Så det er ikke sådan noget nyt, vi skal smage på. Ja, altså der er kun én ting, der er ny, som vi ikke har smagt på før. Det vi har, det har vi en skære. Den her, det er den nye. Det er så den nye. Og mysli æble. Altså vi elsker mysli, men vi spiser ikke smage. Eller jeg har aldrig smagt den her før, og den er ikke åben endnu. Så det bliver meget hyggeligt. Så har vi sådan et chokolader. Kan du lige vise pakken? Hvor den kommer fra? Nej, pakken. Ja, de kommer fra den her. Ja, den der pakke der. Ida, det er ikke chokolade, det er yoghurt. Ja, yoghurt. Men det er en slags chokolade. Så har vi selv lavet sådan noget her. Kanelsukker. Ja. Det er ikke helt Det smager godt. Og vi skal have en ske med den. Ja, så har vi så det her meget sure citron. Jeg tror vi i hvert fald, det bliver. Det glæder jeg mig ikke til. Så lad os bare begynde. Skal vi ikke starte med... Okay, det vi så starter med, det er, at vi tager lidt kanelsukker. Ups, undskyld. Vi kan faktisk ikke få det med. Vi skal også bare have lidt. Lige vente til sekunder. Jeg skal bare lige det her i det. Altså, det dufter. Det dufter rigtig godt. Skal vi prøve? Vi gør det på 3. 3, 2, 1, nu. 3. Okay. Man kunne smage rigtig meget af det der kanel der. Sukkeren, det er det, der knaser. Ja. Sukkeren, det er det, der knaser. Ej, det var dårligt. Ja. Så tager vi næste. Så den næste, det er dem, du viser. De her chokolade, som vi viste før. Det gør vi 3. Nej, på nu. 3, 2, 1. Den skræmmer på min tunge. Ej, det er yoghurt, men jeg kan ikke lide yoghurt. Kan du ikke lide yoghurt? Nej, og man kan smage det. Det smager dårligt på grund af, at vi lige har fået det der kanelsukker. Ja. Ej, det bobler i min tunge. Det ved man ikke. Ja. Men det gør det også på min. Vi må hellere til næste. Remoulade. Remoulade. Så skal vi så til remoulade. Nej. Jeg ved ikke helt om jeg... Kan du lige stemme, hvor meget det egentlig er? Ja, vi tager rigtig meget. Nej, det må I undskylde. Undskyld. Men det er så meget her remoulade. Det er ret meget. Det er ikke ved at vælte ned. Det er lige den op på skærmen måske. Det er sådan en hel ske med remoulade på. Det bliver ikke godt det her. 3, Og jeg kan bare smage klumperne lige nu. 3, 2, 1. Man behøver ikke at tage det hele i munden. Hvor jeg kan smage couletterne. Der er jo ikke couletter i det her. Fordi det er ikke i. Prøv at se, bare fordi det er på billedet, så er det der ikke i. Så du siger, at pomfritter er i pomfritsovs.
salat. Ikke igen. Nej, ikke igen. Seriøst. Ja, det ser Det er du. slik helt forskelligt. Ja. Så er bare næste. Mysli. Mysli. Mysli med Okay, og den skal åbnes. Den skal så åbnes. Ja, selvfølgelig. Jeg finder lige en serviet. Serviet. Ej, hvor irriterende. Sådan der. Ikke sådan. Jeg mener, man skal åbne den sådan her. Den er ikke ude. Nå, nej, jeg har allerede 2. De ser meget flotte ud, sådan helt hvide og sådan bag dig. Ja, det er så, vi skal til smag. Og Men det er ikke noget, det er slet dejligt. vi har den smagt det før. Ja. Det gør jeg også. Tusind tak. Og det er altså sådan en muslibar. Det er den mest jeg mener. Nej, Ida. Nej, ikke like det. De er ikke over alle de der jordbær. Er det? Nej, der er ikke jordbær, mand. Jo. Der er jordbær. Ja, vi er på 3. Nej, hold nu. 3, 2, 1. Den er god. Jeg gør mig mit sidste. Citron. Og det er så lidt en ske. Nej, jeg glæder mig. Kom ind, skeen. Okay. Måske. Og der venter det selv. Ja, jeg holder den selv. Vi får 4 dråber. 4 dråber. 2, 3. Nej, der røg 2. Ja, det der, det kommer godt nok til at ske, når vi... Skal du begynde at græde? Nå. 3. Nej, du ved hvad jeg mener. 3, 2, 1. Det smager faktisk ikke godt på den anden side. Ja. Nej. Det er ret surt. Ja. Jeg ved ikke, Mere hvordan, mysli. men citron minder mig om svømmehallen. Men jeg synes også, den har sådan lidt lugten og sådan lidt smagen. Ja. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at smage det. Har du nogensinde smagt på svømmehallen? Nej. Ja. Det lugter jo af. Tak fordi I så med. Nu vil vi forsvinde.